Thank you.
Var det ikke fint?
Thank you.
see if it smells like. Look at that, the lamb. Thank you.
Det kan også være, at hun skal have lidt ro. Hun kan også se at kunne koncentrere sig. Men der kommer også mælk ud i de små. Gør det derfor. Så er det fint. Nu har hun ikke. Hun bliver ikke kun i store. Men jeg rager det ikke. Ej, nu kom den by, jeg godt kunne se, at der kom den. Jeg kan se på vores familie, så vil vi gerne ind. Regner det? Jeg kan huske, da Mia blev født, så kan jeg huske, at der stod præsen herinde. Ich bin ja alle mit. Ich bin ja alle mit.